Hvad så allesammen? Velkommen til Krause FIFA, velkommen til endnu en video på min kanal. Her kører vi altså med noget footdraft, som jeg ikke har lavet noget af i en lille smule tid. Og i dag så er det faktisk noget, nærmest noget helt nyt kan man sige, selvom det er så unyt som det overhovedet kan være. Vi laver bare en ganske normal footdraft. Ikke noget som helst, noget challenge, ikke noget vi skal gøre dit og dat. Ganske normal footdraft, prøv at lave det bedste hold vi kan. Og så prøver vi at se om vi kan vinde footdraft finalen. Så ja, let's go. Vi kan se de fem formationer, jeg kan vælge mellem i der 3-5-2, 4-3-3 defensiv, 4-4-1-1, 4-3-3 og 4-1-2-1-2 bred. Jeg tror også, vi går med en 4-3-3 her. Og den første spiller, vi kan vælge er altså, okay. Ronaldo, jeg tror bare godt, vi kan få en bedre version af ham. Så vil jeg næsten hellere have Suarez, fordi han er den bedste angriber, man kan få. Det der er det bedste, du kan få af angriber, udover hans team of the season selvfølgelig. Så jeg tror, vi tager ham. Jeg vil gerne prøve at gå efter en bedre Ronaldo i stedet for. Vi starter altså lige med at tage de to øverste positioner her ved siden af ham. Damn, Team of the Year Neymar. Den tror jeg, vi snupper. Og på højre vingen her har vi altså... Man for match spil. Ham tror jeg, vi tager. Bam. Bam, der kom den. Her har vi altså Team of the Year Ronaldo. Og her, som den sidste spiller ud på hele på reservebænken, får vi altså Team of the Season Marcelo. Og ham tror jeg lige, vi snupper der, sætter op på venstre bakken der. Så går vi altså op til positionen her igen. Vi kan lige prøve at få fat i en god målmand her. Come on please, en god målmand. Ja, okay, vi får faktisk... David De Gea, som jo er spansk. Så det kan være, hvis vi får nogle spanske forsvarsspillere. Altså, så kan vi bruge De Gea til at få kemi der. Så ham tror jeg, vi tager. Vi kan lige prøve at se, hvem vi ellers vil få som reservemålmand her. Der får vi altså oplagt Team of the Season. Ja, ham tror jeg lige, vi tager. Og på CB'en her får vi altså ikke rigtig nogen gode. Vi tager San Jose her, fordi han er for lige kan bevæge. Her kan vi se endnu en god forsvarer, ja tak. Mange gange under Team of the Season. Som de to sidste CM'er mig her på holdet, får vi altså ikke rigtig nogen, vi kan bruge her. Vi kunne tage Moutinho, fordi han giver link med Ronaldo. Ja, det tror jeg faktisk, vi gør. Det tror jeg faktisk, vi gør. Og som den sidste CM her, får vi altså Iniesta. Ja, det ham tror jeg lige, vi tager. Inden for Iniesta der, ja tak. Her igen, rigtig, rigtig dårlige spillere. Vi får faktisk nogen, der passer ind på holdet igen her, Bane. Jeg tror hvis vi tager ham. Ja, ham tager vi. Og sidste spiller her. Kom så med noget godt i. Nej, okay, nej, vi får ikke noget godt. Vi tager bare Nyom for rating her selvfølgelig. Så ja, lad os se, hvad vi kan gøre med det her hold. Som det ser ud lige nu, så tror jeg altså, desværre, selvom det her er stadig kun draft, at det er det bedste, I kan gøre. Lidt en ærlig formation, vi får selvfølgelig, men sådan at det. Draft er stadig rigtig, rigtig, rigtig godt. 190 der får vi altså. Vi kan selvfølgelig også stadig tage en træner på her, som vi kan se, men det gør ikke nogen forskel, for vi har 190. Vi har 100 kemi anyways. Så er selvfølgelig bare Mourinho. Og så kan vi altså se oversigten her. Bum. 190. Stadig et fint draft. Rigtig, rigtig godt draft. Så ja, den eneste spiller, der sådan rigtig mangler, det er faktisk Messi, som man plejer at få. Ellers så har vi altså både Ronaldo, Bale, Suarez og Neymar. Men ja, stadig fint draft. Og vi skal selvfølgelig bare direkte i gang med kampene. Og her har vi altså første modstander. Wow. Hvad har han? Det ligner næsten, at han har prøvet at lave en eller anden random challenge ham her. Det ser i hvert fald ikke alt for godt ud, hans draft. Iniesta har stadig bolden, bliver lidt taklet der. Så er han altså igennem der. Kan vi følge med ham der? Kan jeg åbenbart ikke følge med ham der? Du var tæt på, han scorede der. Godt det der, Luis Suarez, så han sat af. Så han er sat af der også, Luis Suarez tager hele turen. Hvem har vi ude på kanten der, Cristiano Ronaldo? Må man prøve at komme ud i dem? Vi kommer udenom forsvarsspilleren der. Udenom med en bolder der igen, Ronaldo? Ja tak, 1-0 til os, vigtigt. Han har lige haft en kæmpe chance, og så kommer jeg så op og kører kontra og scorer til 1-0. Sådan skal det gøres. Kom så, Suarez. Det er godt lavet, det der. Kom on, Suarez. Nej. Hvordan kan han ikke score der? Det er en rigtig god bold i dybden der til Suarez. Så skal der altså være mål, Suarez. Come on. Godt, det der kommer jeg. Et over med den der. Hvem har vi der? Kommer næsten til Suarez. Bale har stadig bolden. Straffe. Ja tak, der er straffespark til os. Han tager så lige benene på, fordi det vi skal tage afslut der. Og den skal så Suarez selvfølgelig bare tage. Kom til Suarez. Ikke skuffe den her gang. Og så redder han selvfølgelig. Suarez mangler stadig nu. Der er brændt tre kæmpe chancer nu. Bale med indlægget der. Hvem har vi indenover? Mascherano ligger bagerst. Kommer der til Neymar? Okay, det var en rigtig, rigtig god assist af Mascherano, tror jeg bare. Det var Mascherano, der hættede den på tværs til Neymar. Af en eller anden mærkelig årsag. Jeg ved ikke, hvorfor han gjorde det. Men okay, jeg kan lige prøve at se, hvor langt han gik til det der. Jeg ved ikke, om det er hans spiller, der prøver at hætte den væk, men...
Alligevel. 250, I'll take it. Der i dybden til Iniesta. Han kan ikke rigtig løbe, men han kan drible udenom spillerne der. Og sætte den stille og roligt ind. Nej! Iniesta. Okay, ja, han scorer. Er det selvmål egentlig? Det ligner faktisk et selvmål, det der. Eller hvad? Jeg ved ikke, om det bliver givet som selvmål. Nej, det var Iniesta. Ja, okay. 3-0 til også Iniesta. Fantastisk. Gareth Bale der. Skulle vi prøve langskud? Ej, vi tager hele turen i stedet for med Gareth Bale. Han er igennem der, Gareth Bale. Nej, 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 nej. Hvordan brænder han den der? Renser der manden af der. Sætter flere mænd af der. I dybden der til Ronaldo. Får den næsten med. Iniesta er med der. Så skal der altså også scores til 4-0 her, Iniesta. Nej, hans målmand tager jo alt. Det er helt vildt, når jeg er for vild på den mål der. Så kører han kontra der, ser det ud til. Kan vi få stoppet ham? Det kan vi ikke rigtigt. Så er han altså igennem der. Vi kan prøve at overraske ham her med Oblak. Kommer faktisk ud og få stoppet ham der. Han får fordelen, og ja, okay, han scorer til 3-1. Fair nok, fair nok. Skyder bolden op med Carvajal der på sidste frispark her. Kan vi få en sidste chance? Det kan vi ikke. Dommeren for i dag der 3 til os. Stensikkert vundet, selvom, ja, jeg ved ikke, det mål han fik til sidst, altså vi havde så mange chancer her at skulle have ført sådan 5-6-0 eller sådan noget i den her leg, men sådan er det. Og så er vi altså som sagt videre i semifinalen her, og her ser vi et hold, det var straks bedre end det vi mødte før, han har altså den 3-4-3 flad formationen der, og han har altså både Neymar, Messi, Bale der. Han mangler godt nok en ordentlig venstrekant, der har han i stedet for Iniesta, og også hans version af Neymar er heldigvis kun den normale, så det er stadig et godt hold han har, men vi kan godt slå det. Der er Neymar ude på kanten. Ej, får den næsten lavet finden der. Så kører han altså kontra i stedet her med Gareth Bale. Så er Messi af stedet der. Det er rigtig godt taget vores målmand. Den skal bare væk. Den der var rende. Den skal væk. Jeg ved ikke hvorfor han ikke gad at klire den. Okay. Det er Iniesta. Nej. Nej, den får vi slet ikke nok ud af der. Han smider jo alle spillere ned der for at få fat i bolden. Og så får vi altså ikke et ordentligt skud af sted der med Gareth Bale. Det er en skam. Nu har vi fat i der. Iniesta med bolden. Skal vi bare prøve at tage hele turen med Iniesta? Ja da, Iniesta. Ja tak. 1-0 til os. Iniesta får altså lov til at løbe hele vejen der. Fantastisk mål af Iniesta. Sådan der, Suarez. Sådan der, Iniesta i dybden, det er selvfølgelig ikke lige Iniesta, vi skal have til at tage de løb der, han er ikke så fantastisk hurtig. Bliver altså også taklet der, okay, har stadig bolden. Ind over der til Suarez, ja tak. Gør det 2-0 til os, Suarez der foran, jeg tror ikke han scorede i sidste kamp, nu får han i hvert fald scoret i den her. Hvor er det godt lavet Iniesta også, et mål og det sidste nu af ham, fantastisk. Godt taklet. Luis Suarez der, Ronaldo ude på kanten, han er helt alene nu Ronaldo. Skal vi tippe målmand der, går den ind? Ja tak, den når lige at gå ind 3-0 til os, og så burde den kamp altså også være lukket. Fantastisk mål, jeg ved ikke hvorfor han kiggede ud med målmanden på den der, men han prøvede nok at snyde mig. Det var faktisk lige ved at virke, jeg var lige ved at være klar til at kunne reagere på den, men jeg nåede det lige. Og 3-0 til os. Så er det Ronaldo med bolden der. Hvem har vi der lå ude på kanten der, Gareth Bale. Prøv at spille lidt dybden til ham, wow, hvad laver hans målmand derude? Lad os da lige chip. Ah, okay, det var rigtig dumt for super chip. Der fik han snydt mig der med målmanden. Okay, så sidder jeg lige her og prøver lige at sætte mikrofonen ordentligt, og så ragequitter han. Godt så, det var da meget nemt. Boom, her ser vi altså den næste hold, vi skal op imod. Det er, okay, dårligere Holland før han, eller vurderingen er 89, det er meget godt, men Holland er ikke særlig god. Vi kan se, at han har teams hjemme med sin som hans bedste spiller der. Det kan blive rigtig, rigtig farligt. Men nu er det, altså, Holland er ikke så god, og hans modmand har slet ikke noget kemi, så vi burde altså godt kunne slå det her. Oi Ronaldo, allerede fra starten af. Prøv at langskud derudfra. Ja da, okay, se. Det er det, jeg sagde. Hans målmand kan ikke holde den der. Så er Ronaldo altså stadig der. Ej, det er ikke særlig godt. Det er, hvorfor skyder han? Hvorfor prøver han at skyde derudfra? Så er det vores Ronaldo, der skal op og vinde den der. Godt vundet. Videre til Suarez. Suarez der i dybden til Ronaldo. Ronaldo i dybden igen til Suarez. Come on, Suarez, så skal der være kasse. Er der næsten? Nej! Nej, Suarez! Hvordan kan jeg ikke score på den der?
Der i dybden til Neymar. Kom så Neymar, så skal der altså være kasse nu. Ja tak. Neymar gør det til 1-0 for os. Endelig. Fortjent mål. Vigtigt. Come on. Ja, i dybden til Neymar der. Come on Neymar. Nej, hans målmand tager jo alt. Det er helt vildt. Spiller den kort der ind over. Fuck. Og det værste ved det hele, det er, at jeg kan ikke få lov til at styre en mand, der kan gå ud og dække af der. Det er en skam. 1-1. Nu spiller han altså rigtig godt fodbold der. Det bryder mig ikke om. Han spiller den ud på kanten der. Kan vi få fat i ham? Det kan vi ikke rigtig. Ronaldo. Ah, prøv at lægge den af der til ham. Det går ikke rigtigt. Der, Iniesta. Hvem har vi der? Baena har bolden. Kom så, Baena. Øj, kom igen. Kom igen. Oh, come on. Godt taget. Det er godt kommet igennem af ham der. Øj, hvor er det vildt taget, Oblak. Godt hætte ned af ham der. Øj, Oblak, han står fantastisk den. Ej, hvorfor kan vi ikke få klidret den bold? Come on. Væk med den bold der. Godt taklet der. Godt interceptet. Kan vi køre kontra nu? Kan vi afgøre det nu? Ude på kanten der til Ronaldo. Ronaldo direkte ind over til Gareth Bale. Ja tak. Gareth Bale, hvor er det fantastisk. Han har lige haft en helvedes masse chance der, hvor vores målmand bare har snuppet alt. Og så går vi altså op og selv scorer til 2-1 der. Gareth Bale, hans målmand har altså sørget rigtig godt den her kamp der. Men den der, der får han altså ikke lige snuppet den ordentligt. 2-1 til os. Sådan der, skal vi lige have sidste chance med Luis Suarez i dybden her. Skal han lukke kampen der, Suarez? Ja, det skal han da. 3-1 til os. Får det så lukket og slukket der til aller sidst. Og vi er altså i footballfinalen endnu en gang. Og vi vinder altså kampen der. 3-1 til os. Det var meget, meget spændende der. De der chancer, han havde lige omkring 80-20 minutter. Der skal vi altså være heldige, at Oblak, vi kan se her også, får selvfølgelig kampen spiller. Hold kæft, han stod godt. Specielt i det sidste redning, for lader det sidst. Og det er altså endnu en gang i footballfinalen. Og ja, I ved godt med mig i footballfinaler. Jeg tror, jeg har været der 3 gange nu, og jeg tabte alle 3. Nu er det altså tid til, at vi lige skal have styr på den rekord der. Og her ser vi altså det sidste hop, vi skal møde. Et rigtig, rigtig godt hold der. Han har ikke 100 kemi, godt nok. Men han har så fuldt ikke VVA-hold der med Ronaldo og Bale og Griezmann og Luis Suarez. Så det bliver en rigtig, rigtig svær finale her, kan jeg mærke. Også Timo Sissokelder Navas på mål. Godt taklet der. Come on. Nej. Nej, nej, nej. Hold nu op. Det er så typisk i finalen, at der sker sådan noget her for mig. Her under, jeg lukker bolden op. Godt det der Bale. Eller Luis Suarez. Eller, ja, det var Luis Suarez. Tæt på, vi får et mål der. Hans mål, der kommer altså ud og får styr på den der. Den opsnapper han der, Luis Suarez. Brænder med bolden der. Kan ikke rigtig få den igen til Suarez. Han har den stadigvæk, Suarez. Ja tak, 1-1. Der havde vi så også lidt held med os, der må jeg så indrømme. Fair nok, men det skal der også til. 1-1. Luis Suarez med målet. Jeg kan ikke lide det pres, han ligger lige her i øjeblikket. Kommer han altså igennem der. Vi kan ikke få ham taklet. Ej, det er så utroligt. Jeg kan slet ikke få bolden væk. Hver gang jeg får bolden, så spiller jeg den lige ind i en modstander. Det er utroligt. Det er rigtig godt spillet af ham der. Wow. Come on. Jeg kan slet ikke takle ham. Han løber bare igennem mit forsvar. Hver eneste gang jeg prøver at takle, så stopper han bare op eller sådan noget. Vi bliver nødt til at gøre noget ved det. Prøv at sætte Griezmann op foran der i stedet for Luis Suarez. Så var Kisho i stedet for Baena der. Der i dybden til Griezmann. Det hjælper så ikke rigtig så meget. Men nu kan vi finde ud af at takle. Det var lidt for sent, de fandt ud af det. Der er Marcelo med bolden. Ind over der til Griezmann, som vi lige skiftede den. Ja tak, gør det til 3-2.
Det er Bale med bolden, så kan han køre kontra. Det kan jeg ikke lide det der. Ronaldo ude på kanten, og Carvajal kan altså ikke rigtig følge med der. Ronaldo skubber ham fuldstændig væk der. Og så står den altså 4-2. Okay, ja. Det er et godt indlæg, det der. Wow. Wow, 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 wow. Hvad skal jeg sige? Han scorede altså 5-2, og så er kampen mislykket. Okay, den opstapper han lige der, Griezmann. Dybden der til Mascherano af alle spillere. Wow. Wow, Bale. Der skulle have været mål der. Så han igennem der. Kan vi få den væk? Det kan vi selvfølgelig ikke. Well, kampen minder 6-2 til ham der. Sikke en afslutning på et footdraft, der gik så godt. Well, let's see what we får i vores pakke her. For en guldspillerpakke og en præmie guldspillerpakke. Come on, EA. I det mindste giver os en okay triste præmie her. Nej, det var vist lidt for meget, jeg spurgte om der. Hvad med den her? Nix. Heller ikke noget af den her. Det var en skam. Well, som jeg sagde lige før, lidt ærgerlig afslutning, vi får på footdraften her, og ja, altså, jeg ser det hver eneste gang, at jeg laver en footdraft, og jeg ryger ud, at jeg er virkelig ked af, at jeg skal ende videoen sådan her, og sidde og lyde som om, at jeg er sur over at tabe, og selvfølgelig er jeg sur over, at jeg er tabt, men sådan er det. Nu prøver jeg lidt med det her normale footdraft, og jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der bare synes, det er meget federe, at jeg bare sådan sidder stille og roligt og laver et footdraft og bare hygger mig, i stedet for, at jeg prøver at lave en eller anden challenge, hvor jeg prøver at være hyped omkring det, og vi skal rigtig sådan prøve at lave en fed challenge, I ved. Så jeg personligt nyder jeg selv bare at lave dem sådan her. Det synes jeg er lidt federe, også det der med, at vi kan komme lidt længere og så videre, og gøre kampen lidt mere spændende også. Men det er selvfølgelig bare min mening. Hvis jeg derude, der har set videoen, kunne tænke jer at se mere af sådan det her normale footdraft, så må I meget gerne smide et like. Jeg må også meget gerne smide en kommentar med jeres mening omkring det, alt det her, nogle challenges, andre challenges i footdraft, jeg kan gøre osv., fordi jeg læser alle kommentarerne igennem, som altid, jeg svarer på alle kommentarer også. Men ja, udover det, igen, kedeligt det skal lidt sådan her, som om jeg er sur over at tabt osv., men det kender I nok godt selv. Sådan er det jo, man kan ikke vinde hver gang, vi vandt heller ikke den her gang, men en dag, det sagde jeg også de tre andre gange, men en dag, så vender vi stærkt tilbage, og så skal vi nok vinde en footdraft challenge. Men ja. Udover det, så er der ikke rigtig andet at sige, end at det er tusind tak for ligesom alle sammen. Som sagt, husk at like videoen, hvis I nød den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.